Goddag alle sammen. Jeg er Magnus, og jeg er egentlig bare lige kommet for at vise jer, hvordan jeg pakker mit Harmony-hoved. Der var en del af der ligesom vendte tilbage på min besked på Facebook, så det tænker jeg, det vil jeg lige vise jer. Først og fremmest Harmony-hoved. Mine racer, de bliver lige vasket lige nu, fordi at igen, når vi skal ryge, så skal vi ryge, og så skal det være ordentligt. Det skal godt være renset. I dag ryger vi Alfaja, ren mint, ikke noget specielt andet end en god ren spray. Så det vil jeg lige gøre. Så, først og fremmest, lad os få noget tobak ud. Nej, så vil jeg for det her, gutter. Lad os få noget tobak ud. Det er vigtigt, at tobakken er lækker og våd. Hvis ikke den er det, så... Ja, i hvert fald for mig er det vigtigt, at den er lækker og våd. Ellers så synes jeg ikke, at du får den rene smag, som i hvert fald minten er kendt for at give. Ikke? Så ned i bunden, få kørt det lidt rundt. Få det ud på bordet. Jeg har for vane at tage lidt for meget tobak ud. Simpelthen bare fordi, så er jeg sikker på, at jeg ikke lige pludselig står med andre og skal til at pakke ud igen, og det overgår jeg egentlig ikke. Det er så godt få fingrene klamme en gang og ikke flere gange, så... Tilbage med dig. Så. Det jeg så gør nu, det er, at jeg lige får det kørt rundt. For lige brudt bladene og fundet ud af, om der er nogle store stykker grene i. Jeg er ikke lige så... Ja, jeg vil bruge ordet femset. Det er jeg sgu ked af lidt, men... Jeg går ikke helt lige så meget op i, hvor mange grene der ligger i det, som Valit han gør. Vi har snakket om det et par gange, og han synes jo klart, at man får en bedre ryger, når det er, man piller alle grenene ud. Nu gør jeg det lige, bare lige for at vise, at det er ikke nogen dårlig idé. Jeg synes bare, det tager lang tid, og når jeg alligevel klipper mit tobak, så er det sgu egentlig lidt ligegyldigt det sidste ende. Men ikke nogen store grene her. Nogle små, men ikke noget, hvor man tænker, det er for voldsomt. Så ja. Masser af tobak, kan I se. Det er bedst sådan. Så tager vi vores saks. Jeg bruger en saks simpelthen bare lige for at få det klippet pænt. Så jeg har nogle små stykker at arbejde med. Så jeg klipper det lige, og så er vi tilbage bagefter. Så har vi fået klippet noget godt ud af det her. Man bestemmer jo selvfølgelig selv, hvor længe man vil klippe det. Jeg kan godt lige overdrive lidt, så jeg får nogle rigtig små stykker. Som I kunne se, måske, nu fik jeg speedet lidt op, men jeg fik trykket det godt sammen, mens jeg klippede det, for at sikre mig, at jeg fik klippet det rent, så alle tingene blev jævnt klippet ud. Grunden til at gøre det her, det er simpelthen bare fordi, det er nemmere at få jævnet tobakken, når du lægger ned i hovedet. Og få en renere overflade. Fordi man kan sige, at desto renere en overflade man får, desto renere en forbrænding får man på toppen af hovedet, ikke? I stedet for at du ligesom har noget, der brænder mere igennem end andet. Fordi man vil jo helst have, at tobakken tager fat med varmen på samme tid. I hvert fald når man kører med Heat Manager. Med sølvpapir er jeg lidt mere sådan ligeglad, hvis man kan sige det sådan. Mest fordi jeg overpakker altid med sølvpapir, så det er sgu nemmest bare at smække det i så. Nå, så har vi vores hoved. Få lige sat det der. Igen, husk at få fundet ud af det godt ud, så tobakken ligger i sine små stykker og ikke ligger i kæmpe store dele. Nu pakker jeg det lige. Nu forklarer jeg lige, hvordan jeg pakker først og fremmest. Men bagefter så speeder jeg det op igen, for simpelthen at undgå, at I skal stå og se, hvordan jeg gør det i længden. Jeg viser jer, hvordan det ligger til sidst. Så det jeg normalt gør, da jeg tager en lille håndfuld, ikke så meget. Det var godt nok svært for jer at se. Ja, det er lige meget. Der er ikke så meget, i hvert fald, af gangen. Og så drysser jeg det simpelthen hele vejen rundt i bunden, og får det hele fyldt ud i bunden. Og sådan bliver jeg ved i flere lag. Fordi på den måde så sikrer jeg mig, at jeg ikke har et område, der er mere fyldt end andet. Og det her kan man jo bruge så meget tid på, man vil. Fordi desto mere jævnt fordelt det er, desto bedre. Så det gør jeg lige, og så når det er færdigt med at være pakket, så viser jeg, hvordan det ser ud. Jeg valgte lige at klippe det ud i stedet for. Det tog lige lidt længere tid, og så telefonen den drillede sgu lige lidt. Jeg sætter mig lige ned, så I kan se mig. Så
mange af jer, der ryger, ligesom mig, og har røget et længere stykke tid, vil sikkert sige til mig nu, hvad fanden har du gang i? Du har jo pakket alt for højt, når du sætter Razer på, vil det jo brænde fuldstændig sindssygt. Og ja, det har I fuldstændig ret i, det vil det. Det vil brænde fuldstændig latterligt meget, plus jeg vil skulle trykke det sindssygt, hvis jeg skulle gøre det ud fra det hoved, jeg har pakket her. Men grunden til, at jeg har gjort det sådan her, og har pakket det højt, nu tager jeg den lige lidt tættere på, så jeg lige kan se, hvor højt det egentlig er i forhold til. Det er simpelthen fordi, når jeg har pakket det så højt her, så ved jeg, at jeg har distribueret tobakken korrekt. Og det jeg jo også i hvert fald har fundet ud af med tiden, det er, at jeg kan bedre lide, at hovedet er pakket lidt hårdt med et fluffpack. Altså starte med fluffpack og sikre sig, at det hele ligger sig som det skal. Og så man pakker det lidt hårdt bagefter. I hvert fald når man ryger med Heat Manager. Fordi når man så gør det på den måde, så har du den jævne fordeling, ikke? Så det jeg gør nu, det er at jeg begynder at plane ud. Det er nemmest at gøre, hvis man har lidt våde fingre, fordi så sætter tobakken sig ikke på dine fingre på samme måde. Og man må gerne trykke lidt. Altså lad være med at trykke igennem, sådan, så tobakken sætter sig som en mur i bunden. Men få den bare lige jævnet, sådan, så det er, at det kommer ned under kanten-agtigt. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Yes. Sådan der vil mit hoved se ud, når det er, at jeg har planet med fingrene. Det er ikke slutresultatet, fordi det her det er jo stadig for højt. Lige så snart jeg sætter min Razer på, så vil det brænde fast, og du vil ikke få airflow, og alting vil fuck fuldstændig op. Så det jeg plejer at gøre, det er, at jeg tager en gaffel nu, for ligesom at jævne den ned under overfladen, sådan så at Razer lige akkurat snitter. Altså vi snakker minimalt, det skal helst ikke brænde sig fast, men lige snitter, så du får en jævn varmeoverførsel fra Razer og ned på tobakken. Så jeg tager lige en gaffel, vasker lige mine hænder, og så gør jeg lige det, og så viser jeg det bagefter. Så, nu har jeg planet lidt med en gaffel, bare lige for at få det ned, så lige at vise jer, hvor langt ned jeg planer, og hvad jeg så gør bagefter. Men jeg planer ned, sådan, så det er, at vi får sådan en flot sort kant hele vejen rundt. Og det er jo så brændekanten af tobakken, som så ligger sig som en fast stribe, som vi ikke kan undgå. Den ligger sig jo. Det jeg så gør bagefter, det er, at jeg tager min gaffel igen, og så går jeg lige ud til kanten, og så skubber jeg lige kanterne hele vejen ned, for at sikre mig, at tobakken ikke sætter sig på kanten. Yes, når det så er gjort, så kan man lige overveje en gang, om man kan tage sin Razer og lige sætte Razer på, lige se om den sætter sig, altså om tobakken rører, det kan du se, når du så til Razer af, om den så har fået sig en rød kant. Hvis den har det, så skal tobakken planes lidt længere ned. En ting jeg har lært af Anders Hyldal, jeg ved ikke om han kan huske, han har sagt det til mig, men han har i hvert fald fortalt mig, at man skal ikke være så nervøs for at pakke et hoved for hårdt med en Harmony, eller et hvilket som helst andet funnel, når det er, du kører med heat management, fordi når du bruger heat management, så brænder du ikke tobakken på samme måde, du varmer det op, og når man varmer tobakken op, jamen, så skal den jo nok tage fat hele vejen rundt. Det handler bare om at holde sin jævne varmedistribution, fordi så skal dit ler nok klare resten. Det er trods alt derfor, vi har lerhoveder og glashoveder, det er fordi, at de holder varmen bedre. Men det er sådan, jeg gør. Lige plane lidt ud, sikkert så det hele det spiller. Så får jeg lige tændt nogle kul og renset min Razer helt. Jeg kører forresten 3 kul. Jeg kører Coco Char Blue. Grunden til, at jeg kører Blue-modellerne, til jer, der ikke ved, hvad Blue-modeller er, så er det halvt højde af, med standard Coco Char. Hvilket vil sige, at jeg har det, der hedder 15x25x25, eller 25x25x15. Hvad man nu end vil sige. Og det er simpelthen bare fordi, jeg synes, de passer bedre og giver mig en lettere måde at holde styr på min varme på. Og så kan det godt være, at jeg bliver nødt til at skifte kul flere gange i forhold til, hvad andre gør per session. Men det er bare sådan, det er for mig. Jeg skulle ligeglad med, at jeg skal skifte kul 3, 4 eller 5 gange, hvis bare det giver mig den mest optimale rygesession. Så, men det er i hvert fald sådan, jeg gør. Jeg vender tilbage. Jeg giver lige mig selv en pause her til lige at få åbnet det sidste. Tænd nogle kul. Lad den varme. Med hensyn til varme, så har kammeren jo sin tommelfingerregel, der hedder de gyldne 7 minutter. Og det er jo en god tommelfingerregel, men hold nu fast i, at det er en tommelfingerregel, fordi at den kan jo blive brudt alt afhængig af, hvordan du har pakket dit hoved. Min tommelfingerregel til jer, det er at smække hovedet på, lægge jeres Razer, Lotus,
Almani, hvad I nu end bruger ovenpå, smid kunden i, sæt varmelåget på, og så lad den stå lidt. Og så måden jeg tjekker på, det er simpelthen, at jeg lige tager fat nedenunder. Og når det begynder at brænde så meget, at jeg ikke kan tage fat, så er den ved at være der. Når jeg så slet ikke kan røre den mere, jamen så er vi derhenne, hvor et hoved er varmet op, og tobakken er varmet op. Hvilket vil sige, at mit første sug vil være fantastisk. Men jeg ordner lige det sidste, og så klipper jeg det ind i videoen. Så, hej. Så er vi sgu tilbage igen. Nu sidder vi her i udstuen sammen med mine gutter. De sidder på deres computer og godt i gang, og pipen er i gang. Den kører som den skal. Jeg tænkte, der var flere af jer, der gerne ville have et par skyer med på vejen, så nu giver jeg lige nogle skyer som afslutning på videoen. Og så håber jeg, at den har været hjælpsom. Og hvis den ikke har, så er det jo noget lort. Så. Så det var godkendt. Smagen er der i hvert fald. Røgen er der også. Hvis der er andet, I godt kunne tænke jer at vide, hvordan jeg gør, i modsætning til mange andre, så må I jo skrive til mig, helst som privat besked. Fordi ellers så ser jeg det sgu ikke. Det der med, at de kommer som kommentarer og statusopdateringer, det når jeg sgu ikke. Så skriv til mig, privat besked, så kigger vi på det. Og ellers så fortsat god aften og god ryger alle sammen. Hej!